Thomas Hansvold. Det næste mand i ringen, ham skal vi møde om et øjeblik, nemlig Johnny Jensen. Producerer energi effektivt og omsætter viden til løsninger. Vil du vide hvordan? Så klik ind på dongenergy.dk. Oplev årets gave-idé med de seneste opdateringer om dværgplaneter. Tag hele familien med på en virtuel rejse i solsystemet med multimedieprogrammet Hvad i rummet. Programmet Hvad i rummet er fyldt med 3D-animationer, klip fra blandt andet NASA og Russian Space Center, samt krydret med en masse spændende faktuel viden. Køb årets gave-idé, Hvad i rummet, lige her. Hos Denfort kan du låne op til 100% værdien i din bolig. Vi hjælper dig med dine dyre banklån og gæld. Denfort hjælper dig med at få bedre råd til dine drømme. Hvad med en tur sydpå? Eller en tur i din nye bil? Ring 70 25 77 77. Eller besøg os på nettet på denfort.dk. Grand Prix 2007 køres lørdag den 9. juni. Du kan allerede nu sikre dig en plads i parken, og indtil nytår sælges billetterne til samme pris som i år. Ring 70 263 267 eller klik ind på billetlugen.dk. Vi ses i parken.